Ja, hvad er det, du får til morgenmad? Ja. Hvad får du til morgenmad? Ja. Hvad er det, du spiser? Ja. Spiser du ja? Ja. Hvad er det, du har nede i din skål? Er det creme fraise? Hvorfor er han? Han er i telefonen. Hvad er det, du spiser nede i din skål? Spiser du creme fraise? Far. Ja, far han er herinde. Kan du sige hej til far? Ja. Hej hej, kan du vinke til ham? Jeg har Jamen, far han kan se dig ind her igennem den der, så du skal vinke til ham her igennem. far. Spis du bare din morgenmad, så sender mor et klip til ham, så han kan se, hvor fint, hvor dygtig du er, ikke også? Din datter sidder og spiser fromage fraise. Er det godt? Mm. Hun er ikke rigtig klog. Lad os sige hej. Hej far. Nu skal vi sige hej til far på den her side. Hej far. Kan du give ham sende et kys? Pas den her. Jamen, ja, prøv at se. Nu kan du se mor. Det er, hvad far kan se. Nu kan han se dig. Kan du vinke til ham? Halløj, far. Wow. Mor. Så, slut.